I 2020 der har vi faktisk lavet en aftale med regeringen omkring at reducere 600.000 ton CO2 som en af de første virksomheder på det tidspunkt. Og det svarer til den her 30% målsætning. Det vi godt kan se, det er, at lidt senere der kommer den her 70% ambition fra den danske regering. Og der bliver et enormt fokus på grøn omstilling. Og vi kan godt se, at det ikke er nok. Så vi sætter os ned, og så prøver vi at arbejde med, hvad skal der til for at levere som minimum 70%. Markedet har skiftet, og der er blevet så kraftig incitament for den danske stat, og cementvirksomheder begynder at flytte sig. Og det er der, hvor vi kommer med den nye roadmap. Og der bliver det primært, en strategi, der handler om at blive grønnere og blive blandt de bedste i Europa. Vi skal jo igennem en grøn omstilling som land. Vi skal have bygget vindmølleparker, vi skal have lavet solcelleanlæg, vi skal have en hel masse grøn infrastruktur, og til det der skal bruges beton. Derfor så er vi en del af løsningen. Fordi hvis vi stopper med at producere cement i Danmark og flytter fabrikkerne til udlandet, hvor det er billigere, hvor der er mere lempelige vilkår, så mister vi muligheden for at påvirke måden, man producerer cement på. Produkterne, de skal reduceres. Og med muligheden for at opføre Danmarks største CO2-fangstanlæg, er det nu vores ambition, at vi i 2030 vil have fjernet hele vores direkte CO2-udledning fra fabrikken. Og det betyder, at vi skal reducere vores udledning med 2,3 millioner tons CO2 i forhold til udgangspunktet i 2021. Men vigtigst af alt, så tror jeg også på, at hvis man skal have en plads i dansk industri, så skal man gå forrest og støtte op omkring de CO2-reduktionsambitioner, der er i det her land, og det vi har sat os som fælles mål som et folk. Jamen det går rigtig, rigtig godt. Det tør jeg godt at sige, også som nordjyde. Vi har reduceret den første 500.000 tons cirka på de her første par år. Lige nu der fortsætter vi egentlig det arbejde med hele tiden at skubbe flere og flere CO2-reducerede produkter ud i markedet, reducere vores belastning af de fossile brændsler til et absolut minimum. Vi skal have naturgas ind, hvis det kan lykkes. Og så har vi jo kørt 2 pilotprojekter på CO2-fangst, som vi har lært en del af. Så det arbejde, vi gør her med at udvikle teknologier, der kan reducere CO2-aftrykket markant for cementindustrien, det har et enormt potentiale på global plan, og det er 100 millioner tons. Jeg er jo nok et relativt resultatorienteret menneske, så jeg glæder mig til at se, at vi lykkes med de planer, vi har. Og så kan jeg jo godt lide også at se den glæde og den energi, der er i at lykkes med de her ting. Jeg kan godt lide at komme ud og fortælle vores kunder om os, hvordan vi har reduceret vores produkter, og hvordan vi er i den bedste ende af Europa. Jeg håber og tror på, at vi er der i 2029, men i hvert fald i 2030.